skægge ting på andet. For at vise dig min pør. Du glor på den, som havde du aldrig set en før. Får en besked på min mobil. Endnu en krid er klar på min fil. Så jeg kaster mit første offer ud og inviterer nummer to til et stykke med forhud. Efter endnu et vellykket forsøg er det tid til at afvise de tre kis i kø. Lægger mig i køjen klar til at krasse af. Kigger tilbage på en standard.